Jeg har lavet en video. Jeg har valgt nogle kategorier ud. Nogle YouTube-kategorier. Man typisk vil søge efter sådan nogle typiske videoer, som man får rigtig mange views af. For eksempel, når man kan grine af. Vores første challenge, spise 10 kiks på 1 minut. En, 2, 3, 4, 5. Jeg vandt. How to do. Nogle videoer, der vil lære dig at lave et eller andet. Hvordan man laver en guitar. En ninja-stjerne. Backflip. Hvordan man kage. Og i den her del af videoen vil jeg vise jer, hvordan vi laver en skål. Eller en kongekrone. Ud af spilhår. Det vi skal bruge er et spilhår, en saks, tape og omkring 30 minutter. Done! Challenge nummer 2. Så skal vi lave The Chubby Bunny Challenge. Marshmallows. No. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Og vi skal til den rybiske efterskole i Vording i stedet for. Den rybiske efterskole i Vording. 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 Den rybiske efterskole. Tror jeg. Du spillede om! Challenge nummer 3. Vi vil stikke en snørbånd op gennem næsen og ud gennem munden. Du behøver det. Og ud. Og min næse. Jeg kan lugte kommet. Jeg har hørt det med pasta med andet med snørbånd. Kom nu. Kom der. Det bliver ikke sjovt, for den er knuder ved næsen. Jeg kan ikke finde det. Hvor burde den være hen i munden? Sådan helt som labyrint den. Nej, jeg er dommer til biologi. Jeg kunne ikke. Taber. Jeg kunne ikke. Gud. Min snot smager at komme med det. Okay. Jeg opgiver ikke. Jeg skal nok komme igennem den her fucking challenge. Ved du, hvis min næse den ætser, har vel... Jeg kan mærke den halsen på mig nu. Jeg har en chance bare gå til bakke mig. Ja, der! Jeg walk away. Væk den gennem næsen og ud af munden. Jeg vandt! Det er meget populært at lave covers af sange på YouTube. Så hvis folk kan lide en originale sang, så søger de efter den. Og så popper ens cover op, og så er det like, oh my god, du kan min yndlingssang. Og så går de ind og kigger på en. Rigtig grundigt. Det var jeg, vi vil synge en sang, der hedder Hør for højt. Nå jo, det er rigtigt. So your friend's been telling me you've been sleeping with my sweater, that you can't stop missing me. Yeah, my friend's been telling you I'm not doing much better, 'cause I'm missing half of me. Being here without you
around with just one shoe. I'm half a heart without you. I'm half a girl at best, with half an arrow in my chest. I miss everything we do. I'm half a heart without you. Sidste challenge. Cinnamon challenge. Don't do this at home. Do it. Skål for vores sidste challenge. Skål. 3, 2, 1. Åh, Gud. Fuck, det er det klamste, jeg nogensinde har prøvet. Giv mig det her snørbræd, så kan jeg stikke det på næsen en gang. Det var så de 4 challenge, som er forholdsvis meget populære på YouTube. Og man får en del views af det. Og det var så det. Bye. Thanks for watching.